Vi har valgt at indføre kontaktløs betaling i vores butikker. Vi kan se, at kunderne mange gange kan irritere sig over udsolgte varer, men også stå i købekassen. Og med kontaktløs betaling kan vi skære tiden ned, det tager at betale, i forhold til at bruge kontanter eller betale med PIN. Der er en beløbsgrænse på 200 kroner. Over den skal man bruge en PIN-kode. Og man skal 1 centimeter hen til terminalen, før at man kan bruge kortet, så hvis man står bagved i køen, bliver ens kort ikke brugt i stedet for, fordi sikkerheden er så stor i kortet i sig selv, at bankerne har fået taget sig den risiko. Hej. De 2 ting der. Jeg har det klar. Tak. Super. Så kan jeg komme videre. Så skal du have. Vi havde jo et mål om at komme først med kontaktløs betaling inden for dansk dagligvarehandel, og det har vi jo nået. Og det er vi rigtig stolte af. Blandt andet har vi haft nogle testbutikker, der har været med til at teste det kontaktløse system. Og så har de også haft en meget, meget tæt dialog med vores leverandør Point på området. Et relativt kort projekt også i forhold til den store nytte, vi forventer at få af det ude i butikker. Og her synes vi, at det er jo en helt unik mulighed for at betalingsprocessen kommer til at køre endnu hurtigere. I dag der varer det jo op til 15 sekunder, hvis man betaler med sådan helt traditionelt kort og skal sætte kortet ind i kortterminalen og indtaste PIN. Når du betaler med kontaktløs, så tager det op omkring 1 sekund. Og det synes vi er en væsentlig fordel for kunden. Det går simpelthen hurtigere selve betalingsprocessen. Så det tror vi på, at kunderne bliver rigtig glade for.